Jeg har længe prøvet at reparere mit forhold til Kasper, og jeg synes sgu, han fortjener chancen for at komme ind i nødpatruljen nu. Du skal ned nu. Sæt dig ned. Sæt dig ned. Sæt dig ned. Kig mig i øjnene lige nu. Hvor meget vil du gerne være med i nødpatruljen? 130%. Godt. Det er det svar, jeg skal høre. This is the last uniform you will ever wear. Er du klar til at opfylde de pligter, det kræver at være i nødpatruljen? Jeg er klar. Godt. Så rejs dig op nu. Så laver jeg det til nødpatruljen. Stolte, han er på ingen måde glemt. Tværtimod, så er det en måde at holde ham lidt i live han på hotellet. Og jeg får en ny partner. Jeg døber dig nu til at være med i nødpatruljen. Ja. Ær Stolte, ær mig. Okay? Ja. Du er hermed optaget i nødpatruljen. Rejs dig op. Og nu skal vi have en duty. Nu er du klar til at komme på duty. Og jeg håber, du vil ære det. Jeg lover det. Godt. Giv mig en kram. Nu går vi op nu. Det er sgu meget sjovt at nede på trulletøjet på. Det, jeg synes, Martin Stolte har gjort det godt med den prank der. Ja. Jeg vil da godt hjælpe Martin lidt videre i den, så den ikke bliver helt glemt. Og jeg er stolte lidt på den. Hården.